Hej og velkommen til Talkaoke. Det er åben mikrofon, hvor alle folk, der har lyst, kan komme herover til bordet og sætte sig ned og begynde at snakke om det, de nu måtte have lyst til at snakke om. I skal være velkomne, hvis I har lyst. Og hvad med Mølleparken? Er det ikke godt at snakke om den? Jo, det kunne da være dejligt. Ja. Hvad synes folk om, at den er blevet lavet om, for eksempel? Hver gang jeg er i Aarhus, så er jeg... Så har du mødt folk lige præcis på det område her. Yes. Der er ikke ældre dage, ikke også? Der vade vi rundt her nede på det der bænke der. Der var masser af bænke her. Så er det springvand. Og så spiller vi fodbold. Og drikke bajer og selvfølgelig alle mulige andre ting, ikke også? Og vores børn, de render rundt og sådan noget. Fedt. Ja, det er ret rart. Men så på et tidspunkt, så var der så, hvad hedder det, sådan nogle narkomaner og sådan noget. Det ødelagde det, der smitter. De lavede sådan en ballade, ikke? Okay. Så vi fik lov til at flytte herfra. Okay. Nu har vi så fået et sted igen, og jeg synes, at det er fedt at få det tilbage. Kan ikke lige tage en magnet, og så få alle de der cykler hævet op af den der å der, og så rense den ud, og så sat nogle fisk i, og noget siv og noget gang i den? Det er så beskidt her. Folk, unge mennesker, eller vi, eller alle os, vi sviner for meget. Vi smider bare rundt med tingene til, og det flyder og sådan noget. Ja. Hvad skulle du til for, at man ikke svinede så meget? Der skal sådan noget opdrage sine egne børn eller sig selv. Eller det er det kursus. Næste tema, vi er ude i nu, ja. Så er selvopdragelsen. I stedet for, at der er nogen, der skal opdrage, så er det jo bare selvopdragelse. Er det ikke det, det handler om? No. Det er der bliver man opdraget til, at man har nogle pligter. Jeg skal hente vand, for eksempel. Har vi ikke nogen pligter her? Eller er det det, der er forskellen? Ja. Ja. Hvad har min kunde? Du skal bare trykke på en knap, så har du det. Nyt emne. Jamen, skal vi snakke om så Danmarks deltagelse i krigene i Afghanistan og Irak? Det kan vi snilt. Hvad synes folk om det? Hva? Så bliver heller biografer i Mølleparken. Kan vi ikke? Det er meget voldsomt emne, er det ikke det? Slet ikke. Jeg har slet ikke noget med den at gøre. Jeg har slet ikke noget med krigen at gøre, fordi det er så hyggeligt, og nu er det godt vejr, ikke? Men hvad kan man egentlig gøre som reelt borger, ikke? Hvad kan man gøre som enkelt borger? Man kan stemme nej til de partier, der er der nu, og som har været i gang sætter for krigen, ikke? Det er det, man kan gøre. Hvad kan man gøre mere? Det ved jeg ikke. Fordi det skal virkelig gå begge veje, kan man sige, og det er først i det øjeblik, at vi har en gensidig respekt for hinanden. Altså, vi har respekt for muslimer, for eksempel muslimske kvinder med tørklæde. Jeg synes, det er en skandale, at vi i fritseende et land som Danmark overhovedet har en diskussion om kvinder i socio-stillinger må få lov til at gå med tørklæde. Det er jo efter min mening. Omvendt, så har jeg selv oplevet i går, da jeg gik ud i Gellerupparken. Jeg gik kun i et par shorts, at der var en, der kastede cola på mig. Og hvis der havde været noget politi der, så havde det været lige til en anmeldelse. År siden, da jeg sad som redaktionsmedlem i et tidsskrift for de historiestuderendes for de historiestuderende på Syddansk Universitet, der sendte jeg et brev til tre af de tidligere statsministre. Og Poul Slytter sendte mig et håndskrevet brev. Fedt. Ja, og han skrev, at det kunne han desværre ikke klare, men good luck. Og så efter et stykke tid, så ringede Anker Jørgensen til mig personligt, og så inviterede han mig hjem til sig selv. Og så sad vi i 2 timer, og så lavede vi et interview omkring velfærdssamfundet i løbet af det 20. århundrede. Og så sad vi der og snakkede om en kop kaffe og en ostemad og en pølse. Jeg tror ikke, vi har så meget samling på vores holdninger og vores meninger i Danmark, og jeg tror egentlig ikke, at vi har så meget at byde på som nationalitet i sig selv. Man kan også se på, hvor mange af de ting, som vi har, som ikke er vores egne. Altså, der er en klassiker med julen, og ja, man kan næsten tage, hvad man vil her, og tage af med, som,
undskyld, jeg kan ikke huske dit navn, sagde tidligere, ikke? Så er vi jo også en meget blandet race på mange måder, ikke? Og jeg tror rigtig meget, at der kan man starte en samtale også omkring EU og omkring Europa i det hele taget, fordi der begynder man jo lige så stille at se på det som en samlet nation. Men jeg er lidt spændt på, hvor mange der kommer til at stemme her på søndag. Og altså, noget af det, der er problemet med EU, det er jo, at borgerne ikke rigtig vil tage det der fællesskab til sig. Og jeg var så på vej på biblioteket, jeg havde nogle bøger, jeg skulle afløse. Så blev man jo nysgerrig, fordi man kunne se, at der foregik noget heroppe. Ja, det var da dejligt. Og så tænkte jeg, det kunne måske være noget valgdebat. Har I været omkring det der med tronfølgerloven? Det har vi ikke. Nå. Men det kunne være rigtig interessant at komme omkring det. Ja. Men det, jeg gerne vil ind på, det er, hvorfor er Danmark ikke en republik? Hvorfor skal vi have det skide kongehus? Jeg har været i USA i mange år, jeg har været i Karibien i mange år. Og de griner sgu af os, vores kongehus. Jeg er flov ved at komme fra Danmark, fordi vi har en konge, en prins og en dronning. Det er jo helt vildt. Det der med kongeriget. Jeg er meget tilfreds med, at det er ligesom at have et mor hjemme. Sidst jeg var oppe i Grønland, ikke også? Så var det i gang med, folketingsvalget, ikke også? Så står det alle sammen, ikke også? Hvorfor kan I ikke bare have en dronning her i Grønland? Det er det, de helst vil have. Ja. Og hvem skal så være dronning? Så klorer det alle sammen på mig. Det der med EU, ikke også? Vi aner intet. Det meste relevanter er det, beslutter sig for nogle ting og sager. Vi får næsten ikke nogen informationer omkring det. Og vi er dårligt informeret. Og vi aner ikke, hvorfor vi skal stemme på det ene og det andet. Den der uigennemskuelighed faktisk er det, der er så smukt ved det, ikke? Altså, man ved ikke rigtigt, om parlamentet er der den der uge, eller om de nu er taget til Strasbourg, og hvor kommer det fra? Og det, der er foreslået, at vi skal have flere folkeafstemninger, men vi kan jo se allerede på den her afstemning, der er så mange, der er i tvivl om, hvad det egentlig, vi stemmer om, og hvad det egentlig, vi skal stemme på. Og der er så mange, der egentlig ikke rigtig har sat sig ind i tingene. Der er så mange, der siger, det der er EU, hvad sker der egentlig dernede? Vi får ikke nok at vide og sådan noget, men vi kan jo bare gå ind og læse referaterne fra parlamentet, eller begynde at sætte os ind i tingene, læse alle de utrolig mange bøger, der rent faktisk bliver skrevet om det her. Ikke at jeg selv har gjort det, men det kunne vi gøre, hvis vi ville. Men det viser jo bare, at vejen frem er ikke bare flere afstemninger, hvis vi ikke ved noget som helst om, hvad det er, vi stemmer om. Hvis det her det skal fungere bedre, så er vi nødt til at sætte os ind i tingene. Jamen, vi kan jo også bare gå tilbage til direkte demokrati og holde forsamlinger og plenum og tage alle diskussioner op. Altså, på en eller anden måde, så synes jeg lidt, det mangler. Altså, vi kunne godt have det lidt, ikke fordi, at det måske skal være sådan en kæmpestor landsforsamling, der skal være den lovgivende instans eller noget i den stil, men vi mangler et eller andet sted, hvor vi kan debattere ting. Her ved Talkaoke-bordet, for eksempel. Man bliver nødt til at formulere sin mening et sted. Og det er ikke nødvendigvis det samme som at ville, at man vil have indflydelse. Det er også et spørgsmål om at tage stilling. Stillingtagelse og sådan noget. Det sker vel også i skolen og i familierne og rundt omkring. Nu sker det så også her. Men jeg ved ikke, om man kunne forestille sig, netop vi har snakket om det her, at den skulle være permanent, sådan en talk-rogi her. Men altså i virkeligheden, så tror jeg, at der er en masse fora, hvor man kan diskutere det, hvis man vil, men det kræver bare, at man selv opsøger det. Og det tror jeg godt kan være lidt uoverskueligt nogle gange. Men jeg ved ikke rigtig, hvordan det er, vi smækker det ned i hovedet på os, sådan at vi bare begynder at sige noget om vores mening. Jeg synes sådan noget her fedt, men jeg ved ikke, om folk bare, det er der så nogen, der gør. Nogen, der bare kommer hen og siger deres mening. I må gerne give jer selv en stor hånd, fordi I har været en del af noget dejligt. Tak.